Here we go. With the game is on in 13, 12, 11, 10, Hvad fanden er det, du prøver at sige? 7, 6. Vi har en Annie. Nice. Jeg kan komme ud med Malphite top. Nej. Det er fint. Det er fint. Jeg skal spille mod top. Kan jeg ud bolle ham? Kommer jeg ikke. Nej, absolut ikke. Han kommer. Hvis Miss Fortune taber det her, så bliver hun i bronze 2. Det er en sidste promo. Vi skal fucking rank op. Vi skal fucking rank promotions op nu, Stefan. Du er den eneste, der har et silverborder her. I don't give a shit. Yes, you do. Okay, nice, så skal du se, de her deler. What the fuck? Det De der fucking deler, mand. Ja, hvad var det Malphite, han var i? Malphite er unranked. Fuck, det skulle det ease. Altså, okay, jeg er død. What? Ja, det er gået fucking godt. Nope. Pro. Hej Malphite. Han købt mere armor. Hvad var det nu, du sagde i Champ Select? Eller... Har du ikke det? Come on. Charge dem op. Nice, kom så. Har du en? Hende. Ja, du har en. Godt. Der er mad. Jeg kan ikke komme, jeg er midt i et LOL-game. Hvad var det? Er det solsøster? Ja, Så kan jeg få et ordentligt... Jeg får perfekt old dernede. Hvis I kan få det... Hvis I kan få dem gange ned, så kan jeg få et ordentligt... Nope. fuck, jeg død. Free kills for mig. Jeg løber min vej. Hvad fanden var det? Var det hos dig? Hvad for nu? Jeg hørte en fugl. Det var det nok. Lille bit fugl. Hvad fanden? Du kan ikke spørge mig, vel? Hallo? Hvad er det med ham og fundet til tower, jeg tror? Det gør noget, jeg skal på det. Jeg skal på det nu. Nej! Fitta! Oh no! Han oldefejl, Blum. så skal jeg med på det. Rip hende. Okay, jeg tager dig. Nu fik den. Blum. Au, fuck. Reverse sidestep. Det er den nye taktik. Nej! Jeg fik Lux, oh my god. Fuck. Hvor er det, jeg fik Lux? Det lyder som om jeg skider. Welcome to Dragon Ball Z. Hvad din? Okay. Jeg troede, vi gik ind. Åbenbart ikke. Fuck! Det gør vi også. Gå nu ind. Ash, din fucking... Godt. Dejligt. Kom så. Go, Brom. Tank dem. Gå så. Yeah! Tank dem, jeg tror ikke, han kan vælge at tank dem. Min kan ikke stoppe den grund. Brom skal tank, ellers dør vi. What the fuck, man? Xbox, come on. Du har ikke nogen Xbox. Andreas, du dør! Hjælp mig. Tank! The fuck? Hvem vil hjælpe os? Skal der? Back. Okay, hvad sker der for det der? Okay, mit record gik for at gøre op. Fuck. Jeg kommer. Jeg får det ned. Gå ind. Nej, what? Cancel du det igen? Det blev cancelled. Jeg kommer nok til at trykke, for fuck's sake. Du kom til at dobbeltklik. Det er en gang, ja. Okay. Jeg kan ikke gøre noget herfra. Jeg kan gøre sådan her. Blip. Hvad fanden er de lydeffekter? Så mærker jeg er sådan... Jo! Det der pusting i mikrofonen lød sådan... What the fuck? God damn. For fuck's sake. Så jeg kan få noget... What?
Ja, den. Go! Åh, fuck! Go! Seriøst, må jeg sige. Nu har han 1-11. Wow. What the fuck, så jeg går op på push-top så. Okay, skal jeg... Nej, okay, jeg tror ikke nå det. Jo, vi kan. Nej, det skal jeg nok godt, hvis ikke de kommer ned, så kan jeg godt sagtens nå det. Ja, det, jeg er død nu, jeg får ikke buffen, det kunne jeg få buffen. Skynd jer, de kommer. Skynd jer, væk, løb. Nej, gå væk, Ash, din idiot. Ja, okay. Ja, nu får de hende. Ash, din idiot! Nå, okay. Okay, ja, men han kan ikke noget. Ja, han har en vis item. Det bare kommer sådan, tænker bare, this new can't do shit, men prøv at se! Damage, jo. Kom så. Åh, der er tower, det vidste jeg ikke. Back up. Så længe Lux har ult, så har vi vundet. Lux. Luxembourg, eller hvad? Ja, Lux er på Luxembourg. Skal vi go in? I'm going in now. Og så får vi tower. Yeah, let's boil this tower. Nå. Er du klar? Endnu et win for os.